Allesammen, det er Minecraft med TNT. I kender vist nok den her, den har jeg lavet en gang, men jeg byggede videre på den med cirka 3000 TNT'er mere. Der er 7000 TNT'er lige nu, som I kan se. Hopla. Så synes jeg, der er rimelig mange. Ej, creeper. Der kommer en let's play Minecraft her i morgen, regner jeg med. Og jeg har kigget, og der er 28, som jeg tror, jeg synes godt om lige nu. Og det synes jeg, der er rigtig flot, og det siger jeg da mange tak til. Det er første gang, at der er så mange, som har trykket synes godt om på en gang, ja. Hvis vi også lige kunne gøre det med denne her, så kommer der flere ind og ser dem. Ja, faktisk på alle mine film, men de film, som man nu synes, der er gode. Så ville det være dejligt. Åh, jeg kan se, jeg skal lige ned og hente noget. Der er TNT der, og så er der TNT. Nej, det er det ikke. What the fuck? Nå. Jeg har ellers prøvet at TNT hernede også, men det er åbenbart en af mine gamle gem, det her. Jeg lavede nemlig en forsøg før også, men den gik galt. Pisse irriterende. Jeg havde glemt at sætte tale på. Jeg skruer lige lidt ned for det her. Sådan der. Godt, den gik lige ud, så nu prøver jeg lige igen. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Jeg døde, så... sætter lige dem lige sammen, sådan er det. Rigeligt. Hold da kæft. Der er mange. Så laver jeg lige den her, så der ikke er nogen til at se sådan rammer. Yay. Godt. Stand it. Hold da op. Det ser ud som om der ikke er så meget. LOL. Hold da kæft. Ja, så hoppe. Læk. Der er der ikke så meget tilbage. Nå, let's play Minecraft kommer her i morgen. Og
Tak fordi I gider at se min film. I må have en god dag. Hej. Oh. Sådan der.